Om et øjeblik kan de møde en af Danmarks mest elskede familier, når der blændes op for den danske spillefilm Far til Fire på Landet. Er der noget hjælp på vej? Hallo? Du skal se, du skal tage sådan en her i løbet, ikke? Så slipper. Det kan hun ikke. Så slipper. Der skal vi ikke ud lejlighed her. Du bare lave lige et vindue til en stor kigger. Kan vi ikke bare starte den, og så flyve afsted? Jo. Ring for præsenteres af Kims. 5 år efter, at det har reddet verden, opdager Ghostbusters et andet problem. En ond ånd i et maleri fra middelalderen har brug for et barn for at vende tilbage. Men frygt ikke. Ghostbusters er sat på sagen. De skal dog skynde sig, inden det hele løber løbsk. Get me the Ghostbusters. Når de det tide? Let's go! Ghostbusters 2 anden påskedag 2055 præsenteres af Spar American Cola. Nu kommer der et brag af en dansk familiefilm. Velkommen til Far til Fire på Landet. Trestjernet, Danmarks nationalpålæg, præsenterer torsdagsfilmen. God fornøjelse.